Ja, god eftermiddag. Velkommen til direkte torsdagsbingo her fra vores studie i Aalborg. Og i dag, der har vi valgt lige at bruge 5 minutter på en rigtig god ting. Det er nemlig sådan, at hver gang der er nogen, der har vundet i TV-bingo, så vinder man sådan et gavekort, man kan gå ud i hos vores mange forhandlere, og heriblandt Føtex og Bilka i det ganske land, og bruge sit gavekort. Og i den forbindelse, der har vi så fået gæster i dag. Velkommen til Maj Riis Dalgaard, som er personalechef her i vores lokale Bilka lige ved siden af i Skalborg. Og så er der Lars Alkert Andersen, som er regionschef for Føtex i det nordjyske. Og så har vi SIFAs formand ude på fløjen, Henrik Jensen, som vi har set før, der er her for at tage pænt imod og sige tak. Men Lars, der er jo sådan en konkret aftale omkring, at de her gavekort, som vores mange vinder i hele landet for den sags skyld jo, kan gå ud og bruge i enten Bilka eller Føtex. Selve aftalen der, har du styr på, hvordan den går ud på? Ja, alle kan hjælpe, så lige hen for sidste halvårs tid, der har vi fået sat knap op ude ved flaskeautomater. Og hvis man måtte have nogle flasker i overskud, så er der benytte lejligheden til at sige, at man gerne må skænke nogle af dem ved at trykke på en knap, når man afleverer dem ud i alle Føtex-varehusen. Okay. Og vi har også lige selv, for at komme godt i gang, skænket 3 millioner til Diabetesforeningen. Sådan. Ved hjælp af Salingfonden her, som jeg også står og repræsenterer sammen med mig i dag. Jo. Ja. Men jeg har en check med. Jamen, det lyder godt. Det er jo, hvad vi skulle tage og give den til Henrik. Jo. Ja, vi er spændt. Og så håber, at de får den til at få brugt rigtig godt ude i samfundet. Men her er i hvert fald 125.000 til jer på vegne af Føtex og Bilka. Jamen, så vil jeg gerne sige... Jeg kommer lige over til dig, ja, det gør Henrik, du bare. Jeg skal jo ikke stå i vejen. Nej. Jamen, hvad siger vi så? Jeg siger, det er rigtig mange penge, og jeg ved, at de kan komme til at gøre gavn, så jeg siger mange tak til jer. Vi har jo stor erfaring i at få penge delt ud til vores unge mennesker, der skal ud og støttes i at komme ud og have nogle oplevelser, så de falder på et tørt sted. Foreningslivet, breddeidrætten har det svært, så de falder rigtig, rigtig godt. Tusind tak skal I have. Ja. Se, sådan kan vi jo alle sammen være så heldige. Vi siger mange tak til Maj Riis Dalgaard, personalechef her i vores lille lokale, som jo er en kæmpe stor Bilka her i Skalborg, og Lars Alkert Andersen, som er regionschef i Føtex her i det nordjyske med mere, og så SIFAs formand Henrik Jensen.